Jeg ville så gerne have gået en tur, men det er så trist. Hej og velkommen til det første af det her MyKentos-vlog-ting. Det bliver lidt hyggeligt, jeg lige kom hjem fra skole, så det er fint. Der klarede jeg lige mit motionsmål. Og først lige en lille... Og skal ikke bare tale, hvorfor der ikke er kommet nogen videoer i lang tid. Det var fordi, at jeg har smadret min iPhone. Jeg ville begynde at opsætte det her. Og jeg havde sådan set filmet lidt. Men da jeg så kom hjem, der tabte jeg så min iPhone på køkkengulvet. Og det er sådan noget flise, og den landede lige med skærmen ned. Og det var bare helt smadret. Den blev sendt til reparation. Alt er godt. Nu er det fedt igen. Det vil så sige, at jeg var tilbage på min allerførste iPhone, iPhone 5. Det er noget nedgradering. Jeg kom ned. Nu er jeg tilbage. Det er dejligt. Og vi er på det her, så det kører. Og det kan det godt være, at I sidder og tænker, jamen, hvad er det? Jo, men det er fordi, jeg bruger min iPhone til at filme det her. Det er lidt nemmere for mig. Og det filmer jo i pisse god kvalitet, så det er et start indtil at få købt mig en rigtig kamera også. Så nu skulle det hele være klar, og jeg er klar til at lave nogle flere videoer, så det bliver bare lækkert. Jeg vil ellers også gerne have startet i går med at lave det her, men jeg skal også lige vende mig til det der med at filme hele tiden. Fordi i går der var jeg i tur i København, jeg var inde og se fodbold. FCK Brøndby, det var fint. Der var lidt tumult blandt spillerne. Det blev 0-0, så det var, sådan var det jo. Men Mike, det her MyKentos bliver da ikke bare et rent fiserblade. Og jo, det behøver ikke nødvendigvis at handle om Apple. Det bliver bare sådan lidt, hvad jeg laver, og det er som regel det meste af det pjat. Og så alligevel, fordi jeg tænker tit på Apple, tit så sidder jeg bare og læser noget, tit og ser nogle videoer eller andet. Så kommer man stadig til at handle om Apple. Det er fint, det var også her, der sådan lidt rygter, lidt nyheder. For eksempel så ved vi nu, at der kommer en keynote den 5. juni. WWDC17. Det er med iOS 11 sikkert. Og det er den stil. Om der så kommer en keynote i marts, det ved vi ikke nu, men man kan stadig have lov til at håbe. Så det er det. Det er MyKentos. Det her, det var det første afsnit. Håber I vil se med. Det bliver lidt bedre end det her. Håber jeg. Så vi ses til næste afsnit. Udgivelse. Kald det hvad I vil. Tænk anderledes.